Jeg er født den 10. januar 1918. Min mor var ugift. Clara Marie Jensen fra Bornholm, Nexø på Bornholm. Men befandt sig i Odense. Jeg mener, hun var tandtekniker, men det er ikke helt klar over. Og der har hun altså forelsket sig i en for mig ukendt far, så jeg har aldrig kendt min far. Det kunne man ikke på den tid. Det var fy-fy. Og hun turde ikke fortælle sine forældre det, og hun kunne holde det hemmeligt, fordi de boede på Bornholm. Og så tog hun tilbage til Odense og satte en annonce i avisen, at der var en lille 2-måneders pige, som gerne ville finde et plejehjem. Og det så mine plejeforældre ude i Skallebøl og lagde billet ind på den. Og fik mig i pleje. De måtte ikke adoptere mig, det ville min mor ikke. Hun havde håbet på at kunne få mig, tror jeg. Men heldigvis så kaldte hun, sagde hun aldrig, at jeg skulle sige mor. Hun var min tante Clara, fordi jeg elskede jo mine plejeforældre, som de var mine egne forældre. De var meget søde. De hed Jørgen og Maren Rasmussen og havde et teglværk i Skallebølle. Der traf han jo først, da jeg var 20, ja, da min mor var død. Ja, min plejemor var død. Og der var jeg 20 år, der traf jeg min rigtige mor, min biologiske mor. Og hun var ikke meget for at fortælle mig. Jeg spurgte direkte, hvem min far var. Så sagde hun, synes du, du fortjener, eller han fortjener du for det at vide, hvis du nu træffer ham. Derfor må han jo så være fra Odense. Men min mor, den eneste, der vidste noget af min eksistens, var min mors veninde, som jeg hedder Ingeborg. Derfor skulle jeg kaldes Ingeborg, for hun hed Ingeborg på Bornholm. Og hun sagde så en gang til mig, efter min mor var død, at hun mente, det var en skræddermester, Rasmussen. Men nu var hun i tvivl, fordi mine plejeforældre hed Rasmussen, om det nu var det rigtige navn. Mere vidste hun altså ikke andet, det var en skræddermester. Det var jo ikke meget, vi havde dengang. Der var julen gang, var vi herinde i Odense, og der fik jeg en lille celluloid. Det var ikke plastik, det var celluloid. And med ællinger. Og det var eventyr, at jeg kunne få et vandfad, og de kunne svømme der. Det var ikke sådan som nutidens børn med værelserne fulde af lasser. Og der ønskede mig en dukkevogn med gummihjul, hvor min havde kun jernhjul, men det måtte jeg nøjes med. Eller en kængurustylte, som jeg så andre børn engang have. Det, jeg tog slet ikke udtryk sådan et ønske, for det vidste jeg, det var alt for dyrt. Skolerne i min tid var jo opdelt i drenge- og pigeskole. Og mesterskole var 2 parallelt liggende bygninger. Og når vi var ude at lege, så kan jeg tydeligt huske, at jeg skulle gøre mig lidt til med gymnastiske øvelser over bænkene og sådan noget, fordi der var drenge, der stod op i vinduet og kiggede. Og der har jeg jo været under 10 år. Og så kom jeg ned i en pigeskole, hvor der ikke var nogen som helst kontakt til drenge. Ja, men da vi kom i de lidt højere klasser, så tror jeg, vi var med til fest hos mulerne. Eller vi i hvert fald. Ja, det er måske først i elevforeningerne, der gik vi sammen og holdt fester. Nej, vi måtte undvære drengene i skolen, men det gjorde det jo spændende. På landet, der skulle folk lære deres børn alfabetet, åbenbart, så de kunne det, når de kom i første klasse. Det var en stor fordel. Men der gik man vel også kun i skole hver anden dag. Nogle skoler, tror jeg, kun hver anden dag. Men jeg nåede ikke at komme i skole i Odense. Da jeg var 6 år, da jeg flyttede herind, og der kom jeg i skole der på Vestre Skole. Og der kunne jeg så læse, men skræk. Det var kun de trykte bogstaver, og der blev vi præsenteret for de håndskrevne. Så kunne jeg jo ikke noget, men så senere, da vi kom til de andre, så stod jeg op for en kateter og læste op. Den lærerinde har åbenbart aldrig været ude for det før. I skolen var jeg sådan noget af en ballade med skolens klovn, eller klassens klovn, jo nok fordi jeg skulle gøre mig gældende, når jeg var plejebarn, skulle jeg finde på noget andet at kompensere for.
Det tror jeg. Men ellers er det jo bare min natur. Jeg kan huske, at jeg tømte lærerens taske for bøger. Han havde lagt den ind i et skab, den tømte for bøger, og fyldte den med papirkugler. Ej. Det var da uskyldigt. Men jeg kan ikke rigtig huske, hvilken straf jeg fik, men jeg var tit uden for døren. Jeg fik også hele 2 anmærkninger i min karakterbog, om jeg var urolig. Da jeg fik den anden, så sagde jeg, rejste jeg mig, jeg kan tydeligt se det nu. Det er altid mig. Og nu klager jeg til skoleinspektøren. Ja, gør du det, sagde jeg så min klasselærer der. Og så marcherer jeg ud af klasseværelset og smækkede døren i. De andre der sidder ved, hej, helt duperet. Og så havde han kontor på anden sal, så da jeg nåede anden sal, så løb tårerne ned i kinderne på mig. Og så sagde han, hvad skulle du? Jeg skulle klage over, jeg var urolig i timerne. Så fik jeg jo en ordentlig skideballe af ham. Og så gik jeg jo til gymnastiktimen, glade frue, næste time. Og der blev der sendt bud efter lille Ingeborg. Om hun ville være venlig, kom op til skolespensøren. Og så havde læreren jo fortalt, hvordan det hang sammen. Når sådan en lille høne ville klage, og så fik jeg en omgang. Men jeg tog det jo ikke ham hjem. Men jeg tror nok, min mor, hun skrev under den dag, for ellers så var det min far, og han bladede altid om og så på den anden side, så ville han jo se, at der var kommet 2 anmærkninger. Nej, det har jeg sikkert fået skæld ud over os. Så skulle vi fortælle om julen, den første jul, hvor jeg skulle, der skrev jeg særlig et vers. I julen har vi haft det så godt med meget mad og gåsesteg så flot, og godter, ja, en masse, som det, så det også rigtig godt kunne passe. Ja, jeg kan godt forstå, min mor, hun sagde samtidig, nej, hvor er du anderledes end mine drenge. De var meget mere sådan rolige og tilbageholdende, og nu er de jo også voksne i forhold til mig. Men det kan da godt være, at jeg synes, det var helt sjovt med sådan en, der lavede lidt skæg. Jeg kan i hvert fald huske min plejefar, altså min far, det jeg sagde, jeg havde danset samtidig ballet for dem, og så sagde han, hvor meget tror du, det koster at gå til ballet? Han har sandelig spekuleret over, om jeg kunne komme til undervisning, men det havde de jo altså ikke råd til. Jeg kom på danseskole en enkelt gang, altså almindelig danseskole, for jeg elskede sådan noget. Men der har han alligevel tænkt, nej, hun må hellere komme til ballet. Men det kom mine piger, da jeg selv fik piger. Disciplinen var der jo i skolen mere. Jeg var jo som sagt en af dem, der så overtrådte den lidt, men det var ikke meget. Og det var slet ikke i samme format, som, det, som jeg kan forstå, det er i dag. Men min klasselærer kunne vist godt lide mig, men hun var nødt til at lade mig sidde efter samtidig. Når jeg så havde siddet et kvarter, gik op og sagde, og de må meget undskylde, at jeg var urolig. Så fik jeg lov at gå. Så det var ikke meget bevendt, synes jeg, med sådan en straf. Der var disciplin, men og ro i timerne, det var der. Når ikke lige Ingeborg, hun snakkede, eller sang opera. Det kan jeg godt huske. Det har nok været, da jeg fik anmærkningen. Der var jo ikke fjernsyn, men der var radio, og der vi har hørt en opera i radioen, min sidekammerat og jeg, så vi sagde sådan, må jeg komme ind? Så sang sådan nogle almindelige replikker. Det, og så er jeg engang, og det må jeg have skrevet også midt i timen, skrevet indianeromaner. Jeg var i færd med at lave en indianeroman. Og det så læreren, og så begyndte hun at læse op af den. Jeg skulle ikke skrive mere af den. Mobbe hinanden, det gjorde vi altså ikke. At jeg har bemærket, det gjorde vi bestemt ikke. Det mente jeg ellers piger godt kunne finde på. Nej. Og jeg har da nok ikke været. Min mor, hun syede jo mit tøj. Jeg har da nok ikke været den allermest smarte. Det tror jeg ikke. Jeg synes, jeg var almindelig, ligesom de andre. Men der var jo ikke noget med at blive mobbet af den grund.
Vi havde en lærerinde, frøken Dons, som ledede hvert år en skolekomedie, som de ældste klasser jo opførte. Og det glædede jeg mig til. Jeg ville meget gerne have været skuespillerinde. Så jeg regnede da med, at vi blev udtaget til roller i, jeg tror det var det, den vaudeville, der hedder Nej, af Heiberg. Jeg tror nok, det var den, de skulle spille. I hvert fald var der sådan en vaudeville, men så blev ikke en eneste udtaget fra min klasse. Det har aldrig tilgivet frøken Dons, som hun hed. Ikke en eneste. Jeg tror, der var en pige, der spillede, der kunne spille klaver. Hun blev udtaget til at ledsage sangene, men det var det hele. Ej, det kan ikke passe, at der ikke fandtes nogen. Det kan godt være, at jeg var en lille bitte størrelse og havde en dårlig tand og sådan noget, så det kan godt være, at jeg ikke har set ud, så jeg aldrig været til det. Men så kunne de vel have fundet nogen andre. I 1931 fik jeg den første store sorg i mit liv. Der døde min far pludselig ude på sit arbejde, og jeg fik det at vide, da jeg kom hjem fra skole. Der sad min bror og græd. Jeg kan man se, hvordan børn kan huske det nøjagtigt, for jeg kan se mig lige se stuen og se, hvor han sad og høre, hvad han sagde. At far er død. Nej, det var slemt. Og man læser så tit, at børn taler ikke om deres sorg. Det gjorde jeg heller ikke, men jeg gik ud på kirkegården hver eneste dag i et halvt år, for ellers så var jeg bange for, min mor skulle dø. Og hver dag, når jeg kom fra skole, så sad mit hjerte herop. Bare der nu ikke var sket noget. Så det vil jeg kunne forstå ved andre, hvordan deres reaktion er. Den kan jeg tydeligt huske. Og der skulle jeg konfirmeres. Ja, det har været 2 måneder senere. Det her var i august, og jeg blev konfirmeret i oktober. Og jeg fik så mange gaver, det har sikkert været naboerne, der synes, at jeg skulle forkæles lidt der. Mine brødre, de overtog så betaling af terminerne i huset, og så boede vi sammen alle 4 der, til min mor døde 5 år senere. I 1933 tog jeg realeksamen med et pænt resultat, og så skulle man jo have med det samme en læreplads. Det var meningen, når man havde en realeksamen, men der var 5, vi var 15 i klassen, og der var kun 5, der havde fået en læreplads. Det var meget svært. Det var nedgangstider i 30'erne, det har I sikkert hørt om. Så det var ikke så let, men en eller anden kendte en dame på kontoret ved I.G. Jacobsen. Det varehus, der senere blev til Magasin. Og det tror nok, at hun lagde et godt ord ind, mener jeg. I hvert fald, det var ikke noget med nogen annonce, men det var så til samtale og blev antaget. Og begyndte en lørdag, og der var man på kontor, for klokken var 8:30, og til den var 8 om aftenen. Og jeg havde aldrig, jeg var kommet lige fra skolen, og jeg skulle sidde, og de havde ikke tid til at tage særlig meget af mig den dag, så jeg sad og regnede på et, lærte at regne på et kontometer. Og jeg var dødtræt, da jeg kom hjem, og jeg sagde, at jeg går aldrig derop igen. Men jeg gik jo derop om mandagen alligevel. Og blev meget glad for at være I.G. Jacobsen. Læretiden var 3 år. Vi fik 25 kroner om måneden det første år, eller var der 35? Nu bliver jeg i tvivl. Men 50 det andet og 75 det tredje. Og da min biologiske mor, hun sendte de her 25 kroner, skulle jeg ikke betale noget hjemme, før jeg var udlært der. Så jeg kunne købe små gaver til min mor, og det var jo altid at begynde at tjene sine penge selv. Jeg havde tjent dem lidt en gang som barn, inden jeg kom i mellemskolen, hjalp jeg en dame med aviser, kommer jeg i tanke om. Og der sparede jeg sammen til et par gummistøvler. Det var dyrt dengang, det var noget helt nyt. Kan jeg huske, at jeg sparede sammen til en brugt cykel. Så fik jeg 110 kroner, da jeg var udlært. Og så fik jeg vide af hende, min veninde Edith der, hun fik 120. Nej, hvor blev jeg sur. Så søgte jeg mig en anden stilling. Og fik et job hos et manufaktur, en grofirma, Hjort & Company.
Og der fik jeg 140 kroner, og senere steg jeg til 165 om måneden. Så det var der noget fedt der ved magasin. Som vikar fik jeg jo timeløn, og der opdagede jeg også, der var en, der lavede noget aktivt samme arbejde, og jeg vidste med mig selv, at jeg kunne gøre det lige så hurtigt. Hun fik 10 øre mere i timen, 1,20 kr, og jeg fik 1,10 kr. Så stod jeg ind hos regnskabschefen og sagde, at det var med nok en skuffelse. Jeg vil gerne have det samme i timen som frøken Mitz. Ja, ja, jamen det skulle. Og så vendte jeg mig ind i døren og sagde, at det skal være med tilbagevirkende kraft. Ja, en skrappe dame, der blev konfirmeret. Der var der en fyr, der havde inviteret mig i biografen. Der havde jeg begyndt at bruge briller, og det ville jeg altså ikke vise ham. Så jeg sad og viste, og han er købt på de aller sidste rækker i en biograf, der hed Palads, og den meget langt lokale. Så jeg kunne ikke se en dyt af, hvad de spillede. Jeg grinede bare, når de andre grinte. Det var jo sådan med at gå tur i Munkemose, når man havde været nede i Rosenhaven og danse og holde i hånden og kysse hinanden og sådan, men det var ikke noget med at gå i seng næsten første aften eller så videre. Nej, det var det ikke. Det var det i hvert fald ikke. Jeg skal ikke kunne sige, om der er nogen af mine veninder, der har gjort det, men jeg kan ikke forestille mig det. Mine brødre, der boede hjemme, havde begge motorcykler. Og derfor blev jeg jo også interesseret sig bagpå tit med, på ture med dem, til motorløb og så videre. Og så da jeg blev 18, sagde min bror Christian, at han ville give mig et kørekort til motorcykel. Så det fik jeg, og jeg dumpede heller ikke nogen gange. Jeg bestod med det samme, men jeg husker nu, at Christian sagde, så skal vi ud og lære at køre. Og så satte han sig op, og så underviste han resten. Jeg fik lov at låne den. Selv da jeg havde truffet Viggo, fik vi lov til at køre til Tyskland på motorcyklen i en uge. Så det var skam tider. Min veninde op fra kontoret havde en bror, der også havde en motorcykel. Så når vi to vi kørte ud af landevejen efter hinanden, så gik folk. Det var ikke almindeligt, at piger kørte på motorcykel. Og garagen var om i Pansonsgade, ikke ret langt fra Gertes Minde. Og jeg husker endnu den her fornemmelse at dreje om af Vestergade, og så sætte gashåndtaget i bunden. De har nok sagt sådan en vild tøs, har folk sagt. Det kunne jeg godt lide, kan jeg huske. Og jeg kan også huske en historie, jeg ville have forsvoret, hvis jeg ikke havde skrevet det selv. Til Viggo, da han var i Amerika en gang, så har jeg fundet et brev, hvor jeg skriver, at vi, en anden af mine veninder og jeg, sad og talte om, at vi skulle da foretage os et eller andet. Det var så kedeligt. Vi ville om at spørge, om vi måtte låne min brors motorcykel. Så var han ude at køre, men hans kammerat var i motorcykel stod der, og kammeraten var ude at køre i bil, blev der sagt. Ja, hvad skal han så bruge den til? Så kunne vi jo bruge den, og så skrev vi et pænt lille brev, og vi har lige lånt hans motorcykel, og vi var kørt til Nyborg, og det ved jeg ikke, om vi fortalte ham, men det gjorde vi i hvert fald. Og så kom vi hjem igen og tog brevet og stillede motorcyklen. Jeg tror aldrig, han fik at vide. Jeg ved ikke, om han har kunnet se, at benzinen var brugt. Den brugte jo ikke så meget sådan en. Det ville jeg bestemt have sagt, sådan kunne jeg ikke have fundet på. Men det står altså sort på hvidt. Min anden store fritidsinteresse blev så spejderbevægelsen, hvor en anden elev på kontoret kom og sagde, at hendes bror var tropsfører, og han manglede en flokfører til ulvungerne, om det var noget for mig. Og der levede min mor endnu, og hun var ikke så glad for det, så det var sådan ikke udelt begejstring, men jeg sagde jo ja og blev meget glad for at være flokfører. Og der skulle vi i Odense Kolonneheden have en spejderfest, hvor man skulle opføre et skuespil. Og vi kunne melde os, hvem der ville, og selvfølgelig var jeg der selvskreven til, at jeg ville være med til sådan noget. Det blev så en søndag på Amager, og Viggo var med som Amager-bonde. Først havde vi
meldte os til at skrive, vi kunne skrive på maskinen, så vi skulle skrive roller ud. Og det var så en aften, vi mødtes, men det var nu ikke Viggo, det var en kammerat til ham, der fulgte mig pænt hjem i al ærbarhed. Han undrede sig også over, at Viggo ikke fulgte mig hjem, for jeg kan godt huske, at han syntes interesseret. Men i hvert fald så meldte han sig som Amagerbonde, og Jokum, der først var valgt, han sprang fra. Og så voksede Viggo op i rollerne som Rasmus og som Hans, og så endte han som Jokum til stor begejstring for mig. Og så rullede forelskelsen derudaf. Han har altid påstået, at det var mig, der begyndte, fordi da han skulle hente mig til en af de prøver, så faldt jeg ham om halsen. Det kunne han slet ikke stå for. Nå, men han havde nu altså gået og kysset mig på kinden først, kan jeg huske. Så det var vi nok lige gode om. Det var så i efteråret 1937 jo, ja. Og den blev spillet den 24. november. Vi spillede det skuespil, som var en stor succes op på Industripalæet. En gang kun, og vi fik ikke taget nogen billede, hvor var vi da dumme. Ja. Og 6 år efter, da vi var gift, så fik vi en datter, og hun skulle selvfølgelig hedde Lisbeth. Og hun var født onsdag den 24. november, nøjagtigt dag og dato, men 6 år senere. Og det har selvfølgelig givet anledning til nogle misforståelser, fordi Viggo kaldte mig altid for Lisbeth. Ingeborg, det havde han 2 gamle tanter, der hed, så det synes han altså ikke var et navn for mig. Men så blev det til Lisbeth den gamle, eller Lisbeth med H og Lisbeth uden H, og det kan godt samtidig blive lidt besværligt. Men det er der ikke noget at gøre ved. Han kaldte mig Lisbeth hele livet. Til sidst var der ikke andre end min egen familie, og så nogle enkelte ungdomsveninder, der sagde Ingeborg. Og de vendte sig også til at sige Lisbeth efterhånden. Så kom han i foråret, eller januar var der allerede, i 38, og fortalte, han skulle til Amerika. Et helt år. Jeg troede, da jeg var død, da han var rejst der. Og vi lå der og ventede på hinanden, og det var da spændende et helt år. Og vi skrev mange breve, dem har jeg gemt stadigvæk, så hvis det er, mine børn selv vil læse dem en gang, når jeg er væk, så må det godt. Der kan de se, hvordan man var romantisk på det tidspunkt. Og da han kom hjem, var jeg så i Göteborg og tage imod ham. Han havde ikke sommerferie til gode, da han kom hjem, men jeg ville til Tyskland, fordi min rigtige mor, som jeg havde besøgt i mellemtiden, hun havde ligesom ymtet noget om, det var en tysker, der var min far, så jeg ville ned, hun havde ovenkøbet sagt et navn, og så jeg ville ned og prøve at finde ham på motorcykel. Så gik Viggo ind til sin chef og sagde, at hans kæreste ville altså køre til Tyskland alene på motorcykel. Det kunne han ikke rigtig lide. Nej, det kunne hans onkel også godt forstå, så måtte han godt få 8 dages ferie. Og så tog vi på motorcykel til Tyskland. Og jeg kørte, og han sad bagpå. Og jeg havde ikke fået at vide, at min bror, at man kunne indstille bagsædet, så det passede til vægten. Og stakkels Viggo, han bumpe igennem med alting. Han var så øm i halen. Det var da også dumt. Jeg var ikke klar over, at man kunne indstille sådan en bagsæde. Nå. Men vi havde en dejlig, dejlig tur og nåede hele ned syd for Køln. Og da vi kom hjem lige dagen før krigen brød ud, da Tyskland drog ind i, hvad hedder det, Polen. Og vi kunne næsten ikke få benzin. Det sidste stykke, der havde, mødte vi alle militærkolonnerne. Så vi måtte køre ned til en lille by, kan jeg huske. De fik noget syntetisk benzin, kaldte de. Det, jeg ved ikke, hvad de har lavet der. Men vi nåede at rulle lige over grænsen, så var den tør. Viggo blev så indkaldt den 1. november, må det have været, 1939, til flyvertropperne i Værløse. Og jeg søgte den stilling i Frederikssund hos præstefamilien, som søgte en husholdningselev. Og det kunne jeg også trænge til, for jeg har aldrig hjulpet til i køkkenet, tror jeg. Så skulle vi da ses ind imellem, og vi kunne fik lov at komme på weekend i præstegården, men det fik jeg så også følger, for jeg blev gravid. Og så skulle vi giftes i
begyndelsen af 1940, og jeg kunne komme. Jeg havde orlov fra min kontorstilling hos Jodder Company og kunne komme tilbage der, indtil jeg blev så tyk, at det kunne ses, jeg var gravid. Så søgte jeg tilbage til I.G. Jacobsen som vikar, eller timelønnet. Men vi havde en dejlig tid. Det var nogle søde præstefolk der. Jeg synes jo, at jeg skulle, når vi kunne være soldater, vi blev gift der i maj 1940, så synes jeg, at jeg måtte tjene nogle penge igen og tog tilbage til Jodder Company, som sagt, og så til I.G. Jacobsen til dagen før Jørgen blev født. Og der kom, var Viggo så kommet hjem 1. november 1940, og Jørgen blev født 9. november, så han nåede lige at komme tilbage fra militæret. Men krigen var jo selvfølgelig rigtig vemmelig, at han var i Værløse den 9. april, der da tyskerne kom, og de skød også en maskinmine, han sagde. De begyndte at skyde på maskinerne, der stod på jorden, der var en, der lettede, og den blev skudt ned. Og han nåede at ringe til mig i Frederikssund, inden, for han var på kontoret ved militæret, inden at der blev lukket for linjerne. Og hvis jeg ser, vi stod inde ved foden af præstens seng, præstefruen og jeg, og sagde, at tyskerne har besat Danmark. Ah, tror de ikke, deres kærester har drømt? Så det kunne han ikke forestille sig. Nej. Jeg var jo selvfølgelig bange for, hvad de foretog sig med militæret, men de fik lov til at opretholde befalingsmandsskoler. Og selvfølgelig blev Viggo taget til at være befalingsmand eller underofficer. Han søgte og søgte om at blive fri, men fik nej, og der var andre, der gerne ville have været frivillige. Nej, de ville have ham, uanset om han havde kone og barn og skulle hjem og forsørge. Vi var vant til at være væk fra hinanden, så han kom hjem hver 14. dag på cykel fra Holbæk, hvor han var på skole der, og til Sorø, hvis han havde fået nogle penge fra mig, eller han havde været heldig at vinde nogle kortspil, tror jeg samtidig, så kunne han tage tog derfra. Ellers cyklede han helt til Korsør og snød sig samtidig over Storebæltsfærgen. Der var sådan en kontrollør, der gik rundt og så på billetter dengang, og det ham løb han foran hele tiden. Så han slap på billetten over den ene gang. Jeg ved ikke, hvordan han gjorde, når han tog tilbage, om det var det samme. Så havde man sådan en weekend sammen hver 14. dag som nygifte. Det var slet ikke. Ja, det var altså dejligt, men det var en mellemliggende tid, det var ikke så sjovt. Men jeg var jo så på kontoret og havde mit arbejde der. Der var bolignød. Det blev der egentlig ret hurtigt. Indvirkede det på boligmarkedet, men der var igen en funktionær ved Torl Petersen, der byggede hus, og han havde en lejlighed på Kong Georgsvej, en toværelses lejlighed, og der flyttede vi så ud. Hov, vi skal lige have skiftet lyset. Nå, det var sådan et fif, ja. Det var hårde vilkår, men til gengæld så var weekenderne, og Viggo var der jo stjernestunder. Og vi skrev jo hele ugen sammen, ja. Og en enkelt gang, når vi havde, eller Viggo havde penge, så ringede han. Eller også så spurgte jeg vel farmor, om jeg måtte låne telefonen. Og det var ikke bare lige sådan som i dag, hvor vi ringer ustandsligt. 1. november 1940 kom Viggo hjem fra militæret og havde jo sin stilling hos Torl Petersen parat. Han skulle ud og købe træ for dem. Første omgang skulle han på cykel. Det var med at cykle rundt i Jylland og se på træ, men senere fik en sådan bil at disponere over. Og endnu senere blev det jo en gasgeneratorbil, da besættelsen kom, og man ikke kunne få ret meget benzin. Så fyrede de med træ, og der var de så to, der kørte sammen. Og det var, jeg ved ikke om det var ved 50 km, så skulle de ud og fylde en sæk brænde på kakkelovnen. Ja, men han kom tilbage til Torl Petersen, og jeg havde mit job hos lige til dagen før Jørgen blev født, den 9. november. Og der var Viggo kommet hjem den 1. november. Så det var heldigt. Og det var jo en helt ny fornemmelse at blive forældre. Det var en dejlig, det kan jeg også huske, står for mig som vidunderlige ting, at nu er jeg mor. Vi var 10 dage på en klinik dengang.
10 dage skulle vi ligge i sengen. Det var helt vanvittigt. Jeg fik ikke engang lov at skifte dem. Jeg havde så lært os at passe de børn. Men vi skulle bare blive i sengen. Det var for farligt at stå op, og det var lige modsat jo. Da jeg kom hjem med Jørgen, så tog det slet ikke over ved ham. Han skulle have skiftet blæ. Jeg kan huske, at nej, jeg tror det ikke. Det kunne Viggo. Han kunne skifte blæ på ham. Men det lærte jeg jo så efterhånden. Der var censur på aviserne, så vi hørte jo ikke rigtigt, hvordan det gik ud omkring i Europa. Så, og radio, der var jo ikke sådan... Det var jo censureret alle sammen. Og når så ikke der var lige... Så begyndte modstandskampen der i 43, ikke rigtigt, at der var en stor opstand. Og så blev der sådan lidt mere uro jo, når modstandsfolkene var ude og lave terror, hed det jo dengang. Ja. Nej, ellers så var det, i det daglige var der selvfølgelig alle de ting, vi ikke kunne få, kaffe og te og cigaretter og... Og der blev rationering på smør og på kaffe, og vi kunne jeg tror, børnene fik også kaffemærker, så han kunne bytte kaffemærker med smør ude på landet med bønderne. Den 24. november 1943 blev Lisbeth født. Det var som sagt 6 år lige efter, at vi havde spillet komedie. Eller lige nøjagtigt på den dag og dato. Og hun var meget yndigt lille barn, som sagt. Folk kiggede ned i barnevognen, og der var en, der sagde, nej, hvor er du sød, ligner du din far? De var glade for hinanden, de to børn, og vi havde en dejlig tid, indtil vi fik nummer 3. Det var selvfølgelig også dejligt, men vi var unge forældre med 2 børn i et stykke tid. Da hun blev født, var der udgangsforbud, så det var ikke sådan at få fat i en taxa. Og så jordmoren sagde, nu har jeg fået en taxa, for ellers var vejerne var gået i stå igen. Jeg ringede, vi havde jo ikke telefon, for det var der ikke materiale til at få ude i det kvarter. Så jeg skulle låne naboens telefon hele tiden. Og så sagde hun, jamen nu kommer jeg, for nu er jeg endelig på fat i en taxa. Og så sad hun med hovedet nede på armene hele natten. Jeg kunne ikke sove jo af spænding. Men hun sad bare der og prøvede på at sove. Det var der ingen jordmor, der havde gjort i dag. Hun boede lige henne i Kronprinsens Gade, så hun kunne så let som ingenting ved at blive kaldt til, hvis jeg pludselig begyndte at føde. Nej, hun blev der. Ja, det var altså en anden indstilling til tingene dengang. Vi boede på Kong Georgsvej nummer 13, en toværelseslejlighed, stuelejlighed. Stue og soveværelse og entré og badeværelse og køkken. Men det knep med brændslet under krigen, så en 14 dage havde man slet ikke noget. Det var helt isnende koldt. Men der havde Viggo så fået stillet en kabysovn, som de hed, en lille kakkelovn op i køkkenet, og kakkelovnsrøret ud igennem køkkenvinduet. Og det så så sjovt ud, for det var der mange, der fik sig. Ude af alle de her køkkenvinduer, der stak kakkelovnsrør. Og Viggo havde jo nemt ved at skaffe brænde, masser af brænde nede fra fabrikken. Så vi kunne sagtens fyre op i køkkenet. Det var et ret stort køkken for øvrigt. Og så børnene havde både et lille legebord og en bænk, kan jeg huske. Og så kunne de blive badet derude også. For ellers så badeværelset var jo isende koldt. Så fik vi... Varmt vand hver 14. dag, tror jeg, de havde. Man havde vel skaffet nogle tørål eller sådan noget, man fyrede med. Så hver 14. dag kunne vi bade. Og det var bare med at få lukket op hurtigt, for det var dem alle sammen hele vejen op. Så var der jo ikke vand til den sidste. Der var jo luftalarm ind imellem, og vi skulle jo gå i beskyttelsesrum, som var nede i vores kælder under ejendommen der. Så der sad vi nede nogle gange, når alarmen lød. Men heldigvis faldt der så ingen bomber i vores kvarter. Om aftenen, da vi hørte BBC's ekstraudsendelse fra England, der blev der meddelt af de tyske tropper i, blev der sagt, Nordtyskland og Danmark havde kapituleret. Og der blev jubel, om vi alle fløj ud af dørene. Jeg tror, jeg har undret mig over bagefter, for børnene var nok kommet i seng.
hvad vi gjorde ved dem. Vi har bare ladt dem ligge, mens vi gik ud og gik på gaden. Det var jo ikke så længe. Men alle kom jo strømmede jo ud og rev mørklægningsgardiner, som man havde haft. Sådan sorte gardiner, for ikke noget lys skulle slippe ud. Dem rev man jo ned med det samme. Og der var vild jubel. Så rykkede jo så, om hvor hurtigt, om det var dagen eller det var to dage efter, at englænderne nåede op til Odense, det kan jeg ikke huske. Men der var også en jubel, hvor piger, de klatrede op på deres køretøj og kørte med ind i byen, og alle mennesker vinkede til dem. Og de blev, en del af dem blev stationeret ude på Tarup skole. Og det kom til at betyde noget for min meget gode veninde. For Jørgen, han var, havde hørt om de soldater, han var jo så ikke engang 5 år, men han havde hørt om de der spændende soldater, de store drenge skulle se. Så han gik med, uden at jeg vidste noget om det, var han fulgt med dem ud til, og så er de jo glemt alt om den lille fyr, de der bare løb frem. Han gik alene rundt derude, og det havde en engelsk soldat set, John Murray. Han tænkte, han er da for lille til at gå alene, og han skulle ind til byen, og Jørgen, han blev ved med at følge ved siden af den her høje, han 2 meter høje soldat. Og der var Viggo jo så blevet sendt ud for at lede efter ham, for vi kunne ikke forstå, hvor han var. Og da han kom, så han jo ham i selskab med John, og Viggo var jo god til engelsk, efter han havde været et år i USA, så han inviterede John hjem, og han kom i det halve år, de var stationeret, kom han regelmæssigt hos os. Og når André, min veninde, kom, sagde vi, nu skal du komme ind, for John fra England er her. Jeg kan ikke engelsk, så løb hun sin vej igen. Men den sidste aften, en uges tid før han skulle rejse, de skulle til Tyskland og stationeres, så låsede vi døren for hende og sagde, at han har haft en hel flaske snaps med. Det her, det kunne de jo få, det havde han altid med, når han kom, så nu bliver du her. Og inden aftenen var omme, så sad de i sofaen og kiggede hinanden dybt i øjnene. Og de blev forlovet, inden han rejste til Tyskland. Og han kom næste påske, lige snart han kunne, kommer op igen. Og de blev gift ikke samme år, men næste år vel, ja. Og hun har boet i London eller i England lige siden. De har også 2 børn. Helle kom, blev født i august 1948, 19. august. Nej, hun var bestemt ikke planlagt. Men meget velkommen jo. Og der kom jeg på, de 2 første er født på en kommunal fødeklinik, men her synes jeg, nu havde vi råd til, at skulle vi på privat fødeklinik. Så blev det alligevel lidt trangt med 3 børn. Der havde vi altså køjeseng og sådan inde i soveværelset. Så hørte vi om en hel masse byggeri herude, og der var en masse gildebrødre, der havde meldt sig til sådan et rækkehusbyggeri, gerne ville have sådan et. Så det tog far også til møde og valgte et hus her, og der flyttede vi ud i 1950. Og som sagt har jeg boet her nu i 60 år, ja. Så var vi altså kommet i hus i rækkehuset. Det var ligesom, om det var et slot i forhold til en toværelseslejlighed. Sådan følte man det. Og i 1952 blev Ibser født, og her var der jo plads til ham. Han blev født herovre på Mariahjemmet i Hjallese, og farmor kom ud og skulle passe Helle. Men jeg havde nu en halvdags ung pige, ja. Det havde jeg fået, en halvdags ung pige. Og hun var der så indtil farmor kom, og hun kom så hver dag, men var der hver den dag. Og Helle gik ud, fik at vide, nu var der kommet en lillebror, for han var født på 1,5 time, tror jeg, var derovre. Det var meget hurtigt, gik meget hurtigt. Og så hun gik ud i vingen og sang, jeg har fået en lillebror, jeg har fået en lillebror. Så min nabokone stak hovedet ud og sagde, hvad er det for noget vrøvl det? Og så hun blev meget fornærmet. Hun havde nu ikke ved tro hende. Men jeg havde været inde det 1,5 time før og lånt, eller bedt om nogle aviser. Jeg var gået helt tør for aviser, og fyret var gået ud. Og det havde lige været snestorm, så jeg skulle have tændt det fyr, inden jeg tog afsted på klinikken. Og så det godt forstå, at fru Nielsen mente, nej, det er noget pjat, barnet siger. Da jeg så kom hjem med ham,
Så var Helle inde og lege ved den anden nabo, så sagde, kom de så ind og sagde, nu må mor komme med lillebror. Om jeg stikker lige ind og spørger, om han vil lege, sagde hun. Og så kom hun tilbage, og hun så den lille fyr, der lå i en lænestol, havde lagt ham. Sådan en lille en, han var jo ikke til noget, så hun kom tilbage. Det ville hun ikke fortælle, han var så lille. Så sagde hun bare, han gad ikke. Nej, han gad ikke. og Lisbeth, hun sagde lige så diplomatisk, for han var sådan en sødt lille baby også. Selv doktoren sagde, hvis ikke en fin hovedfasong han har. Og Lisbeth, hun stod og kiggede på ham, så sagde hun, synes du, han er sød? Det var sådan diplomati. Hun har også tænkt sig lidt anderledes end den lille bitte fyr der. Ja, han var for øvrigt det største af mine børn. Vejede 4 kilo, så han var ikke så helt lille. Men så var der jo heldigvis plads til ham i et hus. Og Viggo var jo ikke hjemme, nej, det er jo rigtigt. I dag der er fædrene jo absolut med til fødslerne. Det måtte de nu ikke komme, men han var ikke engang hjemme. Han var nede på Als og købte træ, og det havde som sagt været snestorm. Så det var heller ikke så rart at køre bil hjem. Men i hvert fald så tog man ikke. Man kunne ikke bare tage fri for arbejde, fordi man havde fået et barn. Nej, det kunne man bestemt. Ja, hvis han er været her i byen, havde han fået lov til at køre ud og se det. Men det har han ikke syntes, han kunne. Det var en onsdag. Ib blev født, og han kom hjem og så ham om lørdagen. Efter Ib var født, så blev jeg alligevel hjemme hos de 4 børn. Og jeg havde en halvdagspige i starten til at hjælpe mig. Men da hun havde været med i Kerteminde og bo i det lille hus ved siden af det, der nu er Helles hus, der var det bare sådan en lille skur. Så hun havde en natpotte, hun skulle besøge i. Så tror jeg, det var det, der var grunden til, at hun kom ikke igen efter ferien. Der sagde hun sin stilling op. Og så fik jeg en dame hver 14 dage til at gå rent. Det havde jeg dog så i nogle år. Og der var Ib hjemme. Han den eneste, der så har været hjemme som lille. Som baby. Og som indtil han var 4 år, kom han i børnehave. Det var slet ikke noget for ham. Det var han åbenbart ikke indstillet på. Han havde 1 kammerat derude, ellers brød han sig ikke så meget om børnehaven. Det var ikke sådan, han græd eller noget, men det var ikke som andre. Helle, hun ville have været den, følte sig som fisk i vandet. Hun bad tit om at komme i børnehave. Mine svigerforældre tog hvert år til Kerteminde. Jeg tror, de havde fået at vide, at Viggo havde nogle hævede kirtler i maven. Jeg ved ikke, hvad det er for nogen, men det var der meget om med børn, når de havde kirtler, blev der sagt. Så han skulle til stranden, og så havde min svigerfar sagt, hvis han skal dernede, så trænger vi alle sammen. Og så lejede de en lejlighed ind i Havnegade, og fiskerne flyttede med ham der. De lejede ved, han havde 12 børn, tror jeg, eller 10, og de flyttede ud i et baghus, og så flyttede farmor og farfar ind med deres 4 børn. Og var det i sommerferien. Men så havde de nogle venner, og så havde de et telt. De rejste hver dag ude på Nordstranden, kørte i en trillevogn ud og rejste telt, og var der om dagen. Så havde de nogle venner, der sagde, nej, I skal komme over på Sydstranden. Der har vi fået lov at bygge huse, det er meget bedre over. Og så tog de til Sydstranden og fik opført sådan et lille badehus, der kunne hæftes sammen med kramper i hjørnen. Og så kunne tages ned, hvis man ville om vinteren. Men det blev nu stående altid. Og da farmor blev så ret tidligt enke, men hun beholdt det. Og da jeg lærte hende at kende, havde hun det stadigvæk. Så blev det væltet om et par vintre af vandet. Det lå på stranden i forhold til i dag, ligger der bag ved promenaden. Det lå på stranden, og så blev det væltet af bølgerne. Og da der var sket 2 vintre i træk, sagde hun, I må godt få det, hvis I vil lave det i stand. I første omgang så udvidede, der var jo ingen materialer at få, så jeg ved ikke rigtig, hvad der var for nogle plader, der blev slået for. Ejner og far, de lavede det, så det blev verandaen foran blev inddraget. Og der lå det endnu på stranden, men da vi så flyttede herop, blev vi så Kerteminde Kommune bestemte, at vi skulle overligge på den anden side af promenaden,
så havde far fået lavet en hel tilbygning med fire, så der kunne være seks køjer jo. Ja, efterhånden blev der seks. Der var fem i første omgang, ja, og så kom I til. Og den her, han fået sådan konstrueret. Ja, han må have været meget håndværksmæssigt dygtig, for den var lige til at flytte om natten eller om aftenen, når du var i sådan lidt mere diskret. Så fik han sine store spejderkammerater til at komme og hjælpe, og så flyttede de sådan en hel bag, eller opførte sådan en hel bag ind til huset, så vi havde soveværelse der, og så havde stuen, for ellers havde vi jo seng inde i stuen også. Det var vi nødt til med børnene, de havde to køjesenge. Og så havde vi en sovesofa, far selv havde lavet. Men nu fik vi rigtig køjerum, så det var godt. Og når de spørger dernede, hvor længe har det der været, så hvordan har det har altid set sådan nu, siger jeg, det har det også der, hvor det ligger nu. Ja. Så. Men vi har været glade for det hus at være nede hver sommer. Far tog dernede frem og tilbage jo, mens han ikke havde ferie. Når han fik ferie, så tog han nu på biltur med os, da vi efterhånden fik bil. Jeg kan huske en gang, hvor vi har været Sjælland rundt, og hvor vi også gjorde stop i København. Og der var vi forvildt os ind på Frihavnens område. Og der kom en kontrollør og kiggede, hvad vi skulle der. Så kiggede han ind i bilen, sagde han, I kan roligt køre, der kan ikke være noget i den bil. Der var fire børn og en hund der om bagved, så vi havde ingen smuglergods med. I de følgende år, fra jeg begyndte der i 1956 at arbejde ude igen, der forløb livet roligt og stille. I sommerferierne havde vi nogle dejlige ture til udlandet med telt, for vi havde da ikke råd til at bo på hotel med fire børn. Men jeg tror for øvrigt også, børnene nød at være i telt. Og Jørgen, selvom han jo i de år var halvvoksen, så tog han også gerne med. De ældste børn, Lisbeth og Jørgen, de tog deres realeksamen. Og Jørgen kom i lære ved Fynske Trælaskompagni. Og det var han ikke særlig glad for. Så senere har han søgt ind på seminariet og finansieret sin uddannelse selv. Men Lisbeth fik lov at tage til England i huset et år. Helle var meget optaget. Til sidst sagde hun, jeg tror, at jeg må holde op med noget af det. Hun spillede guitar, hun spillede klaver, hun gik til ballet, hun var spejder. Til sidst var det for mig selv for hende. Og så tror jeg, hun holdt op med gitaren. Ja, det var det eneste. Alt andet, det blev hun ved med at passe. Og de var begge to, både Ib og Helle meget ivrige spejdere. Det var Lisbeth for øvrigt også, indtil hun blev så en 15-16 år. Jørgen var også spejder, men ikke så længe som de andre. Ikke så interesseret i det som de andre. Men han nåede at blive stor spejder også. De tre af mine børn, Jørgen undtaget, blev gift og fik børn. Lisbeth fik to drenge og en pige. Helle fik tre drenge, og Ib fik en dreng og en pige. Lisbeths drenge hedder Henrik og Thomas, og hendes datter hedder Rikke. Henrik og Thomas' far var lærer og hed Frede Larsen. Og så blev Lisbeth skilt og blev gift med Claus Søholm, journalist, og fik datteren Rikke. Og Helle blev gift med den samme mand stadigvæk, Børge Stjernholm, advokat. De fik tre drenge, Morten, Kasper og Anders. Og Ib læste til advokat og har haft selvstændig firma nu 25 år, og har en søn Mikkel og en datter Katrine. Når man sådan bliver rigtig gammel, så er det jo alt det, man har gjort forkert, man sidder og tænker på. Man skal i hvert tilfælde have et godt familieliv og gøre alt, hvad man kan for sine familiemedlemmer. Og der begår vi alle sammen nogle fejl. Det kan ikke undgås, det tror jeg ikke. Og de står mere lyslevende, tror jeg, for en, når man bliver rigtig gammel. Tænker man, hvorfor gjorde man sådan der? Hvorfor blev jeg ikke hjemme ved alle børnene? Og det her er min erfaring. Jeg ville have, hvis jeg skulle leve om i dag, så ville jeg ikke forlade de små børn.
for at tjene penge. Men det har været nødvendigt, selvfølgelig lønningerne var ikke så store dengang. Så vi har jo syntes, det var nødvendigt, at vi startede jo også på et hårdt grundlag, når vi havde været først i Amerika, så soldat, vi havde ikke haft mulighed for at spare op. Lønninger var også små dengang, men hvis vi havde været, vi var heller ikke økonomisk. Ingen af os heldigvis. Tænk, hvis den ene havde været økonomisk, og så den anden en ødeland. Det havde ikke gået. Men vi var ikke sådan målbevidste, som nogen er. Jeg ved ikke, hvordan Ip han har fået. Han har virkelig et gen, så han forstår for noget ud af materiel også af livet. Det har han. Jeg ved ikke, hvor han har fået det gen fra. Det er ikke fra Viggo og mig i hvert fald. Men han er så fornuftig, men han er jo ikke spor nære. Det er ikke på den måde. Men for når han anskaffer noget, skal jo være gode ting, og han hjælper os alle sammen med biler og så videre. Med børnene har jeg udrettet nu. Det kan jeg huske, den der journalist, der var her, da jeg blev 90. Hun sagde også noget om, hvad jeg havde udrettet. Så siger det. Jeg har ikke gjort nogen forskel, men jeg har 4 børn. De har gjort en forskel alle sammen. Ja, men derfor skulle de jo have en baggrund alligevel. Jamen, det har jo, jeg tror nok, Viggo var den, der gav den mest at leve op til. Eller, det siger de da tit, at de kunne godt lide den måde, far var på. Jeg var nok mere en skrabenolke. Jeg var så meget alene med den. Men ellers så synes jeg sådan, at jeg har haft et dejligt liv med nogle gode børn og børnebørn og oldebørn, søde oldebørn. Jeg har aldrig elsket andre end ham, og jeg tror, vi var lige forelskede til den sidste dag. Og vi havde været i Sankt Georgskilde. Det var så i 1993. At vi havde været i Sankt Georgskilde om aftenen, og jeg kan huske, at vi kunne sige, nej, hvor har det været en dejlig aften, især i kirken. Det var mærkeligt, vi var i sådan en andagt i kirken først, og især i kirken, sagde han, og så gik vi i seng klokken. Nu er jeg også træt, sagde han, og gik i seng klokken 12, og så klokken 3 eller 4, der var han stået op igen, og så sad han og røg hernede og drak en cognac. Så jeg sidder du nu og putter røg ned i lungerne igen. Og så det var en ting, jeg ikke skulle have sagt jo. Hvis du vil skille ud, skal du bare ikke komme herned, sagde han så. Nej, nej, undskyld. Jeg tror nok, jeg nåede at sige undskyld. Så jeg skal lave et glas med æbleægge og honning. Det tror han fik for sin gigt, han havde. Ja, det var jo fint. Og sagde han, så må du også love at komme op igen. Ja, ja, skulle han nok. Og det var han også gjort, og hængt havskort på plads, og morgenskoene stod på plads. Og så han lagt sig i seng, og så da jeg vågnede om morgenen, så lå han og var død. Så det har været en nem død, det kan jeg godt se i dag for ham at få. Men det var da et chok. Men jeg har jo altid været bange, lige siden han havde de blodpropper, var jeg bange for, at det skulle inden sådan. Det hørte man jo så mange, hvor det gik sådan. Men det er da også sådan, man selv ønsker at komme herfra. Men en ting er selvfølgelig bare, man får ikke sagt en hel masse ting, som man gerne vil sige. Så det skal man altså huske at sige, mens ens kære lever. Så skal man huske at sige til dem, hvor meget man holder af dem. Og det tror jeg er væsentligt. Det må I huske.